Jeg vil vise jer, hvordan vi kan lave statistik nemt i TI Inspire. Og den første opgave, vi vil lave, det er en opgave fra før 2012 eksamen, hvor statistikopgaverne er givet direkte i opgaven og ikke som eksterne filer. Og her har vi noget grupperet data, som er talt op og opdelt i intervaller. Og det har jeg skrevet direkte ind i TI Inspire, og her har jeg skrevet godsøjne rundt om, for så er det bare en tekst. Vi skal så ifølge opgaven tegne en tabel, der viser aldersfordelingen i virksomhedskonkurser i 2009. Og da det jo er grupperet variable, så skal vi lave et søjlediagram. Så vi skal have lavet en søjle her, der hedder intervalmætte. Og det er simpelthen bare det punkt, der er i midten af intervallet. Og det må jo være 2,5 og 7,5, 12,5 og 17,5. Herfra kan vi så lave et søjlediagram nemt ved at højreklikke heroppe et sted, lave et kombinationsdiagram, og så vælge intervalmætte som x-listen og antal som y-liste. Så vil jeg gerne have mit søjlediagram på ny side. Og der har jeg så her. Det er ikke helt opdelt i de intervaller, jeg har fået givet, så det kan jeg ændre ved at højreklikke på dem. Lige store intervaller. Så spørger den, hvilken bredde skal den have? Jamen, den skal jo have en bredde på 5. Og den skal starte i 0. Sådan der. Så kan jeg lige zoome lidt. Tror jeg. Sådan der. Så har jeg mine 4 intervaller. Og hvis jeg holder musen henover her, så kan jeg også se, at der er 956 punkter i det her interval, ligesom jeg fik skrevet herover. Så her har jeg svaret på A'eren. Jeg har lavet en grafisk præsentation af aldersfordelingen af virksomhedskonkurser. Så hvis man skal lave det her deskriptorer, så er det også nemt. Man går simpelthen bare ind i statistik, eller ind i regnearket, trykker på værktøjet heroppe, statistik, statistiske beregninger og statistik med en variabel. Og så siger vi x-listen, den vælger vi til at være intervalmætten, og frekvens, der vælger vi så antal. Og hvor vil jeg gerne have svaret hen? Jeg vil gerne have mit svar i søjle E. Her får jeg så, at mit gennemsnit kan findes her. Så her har jeg gennemsnittet. Snit. Her har jeg standardafvigelsen. Her har jeg størrelsen af samlet antal. Her har jeg så mindsteværdien. Her har jeg første kvartil. Eller det vi kalder 25% kvartilen. Her har vi så andet kvartil, eller medianen, og så her har vi tredje kvartil. Og til sidst største værdien. Andet skal der faktisk ikke til for at kunne beskrive ved hjælp af 2, så vælger man bare 2 af dem her, og så skriver man, hvad de betyder. Så nu har vi svaret på en hel opgave om grupperede variable. Hvis vi derimod skulle løse en opgave inden for diskrete variable, så har jeg,
igen der. Jeg har taget det her data, og så har jeg tastet det ind i en lang søjle i TI-Inspire. Vi gider ikke optælle, hvor mange der er hver. Det får vi simpelthen bare TI-Inspire til. Så vi kan gøre det, at vi indsætter diagrammer og statistik. Og så klikker vi her. Vi skal lave et diagram, der viser fordelingen af antal kunder i tøjbutikken. Så vi vælger bare her antal kunder. Og så sorterer TI-Inspire selv vores data. Så kan vi vælge værktøj, diagramtyper og histogram. Og så laver den et søjlediagram. Det skal vi jo ikke have. Vi skal jo have et pindediagram. Så vi kan simpelthen bare tage fat i dem her og trække dem. Så har man sit pindediagram, der viser fordelingen af antal kunder. Det var A'eren. Hvis vi skal lave B'eren, så gør vi det lidt på samme måde som sidst. Bare endnu nemmere. Vi vælger igen statistik, statistiske beregninger og statistik med en variabel. OK. Og det eneste vi her skal vælge, det er X-listen. Frekvenslisten lader vi være 1, fordi at vi jo ikke har sorteret det endnu. Og så vælger vi igen, hvorhen vi vil have svaret. Jamen det vil jeg have i C'eren. Det er OK. Og så har jeg igen alt, hvad jeg skal bruge her. Middelværdi, standardafvigelse, mindste værdi, kvartilsæt og største værdi. Ja. Og hvis vi så kommer ud for en opgave efter 2012, så er man så heldig, at det er skrevet sådan her med et lille udsnit af et Excel-ark. Og så står der, at nedestående tabel viser et udsnit data, som findes i filen fritidshus. Og så får man en Excel-fil med det hele givet. Og i første del, der skal vi lave en grafisk præsentation, som beskriver fordelingen af udbudspris. Så det eneste, vi skal bruge herfra, det er udbudspris. Så vi trykker bare på B, så den markerer hele søjlen. Så kopierer vi den. Og så sætter vi den simpelthen bare ind her. Så skal vi lige have slettet den her række. Og så skriver vi udbudspris heroppe i stedet for. Så har vi, helt som vi havde heroppe, en søjle med alt dataet, som ikke er sorteret. Og så kan vi så gå ind igen. Skal vi lige se. Og indsætte en ny side, hvor vi har diagrammer og statistik. Og så vælger vi udbudsprisen her. Så fordeler den det igen selv. Og så kan vi lave vores histogram. Og her i denne her opgave står der ikke givet nogen steder, om det er diskrete variable eller grupperet variable, så man bestemmer egentlig selv. Så vi kunne lave det til små intervaller, eller vi kunne lave det til store intervaller. Det giver mest mening, at det er intervaller, når det nu er en pris. Og måden vi kan ændre det på, det er igen lige store intervaller. Intervalbredden, jamen den kunne være 500.000. Og så skal søjlestart, der kan vi sige i 0. Og så har vi intervallerne her. Bum. Så har jeg inddelt og lavet en grafisk præsentation af udbudsprisen. På samme måde så kan vi beskrive fordelingen af udbudspris ved hjælp af 3 statistiske deskriptorer ved at lave statistik på det her på samme måde som før. Statistik, statistiske beregninger, statistik med en variabel, OK, og det eneste vi så skal vælge her er vores liste med udbudspris. Svaret i kolon C og OK. Og så har vi det hele her igen. Og vi husker det her E. Det betyder, at vi skal flytte kommaet. Så det passer godt med, at hvis vi flytter kommaet 6 pladser til højre, så får vi en middelværdi på 1.624.330. Så alt i alt er det egentlig samme måde, man gør det på hele vejen igennem, men det er blevet meget nemmere efter 2012.